Når kanonen er i fart, kan stoptaget bruges til at stoppe kanonen helt op. Taget udføres på samme måde af både forpadler og bagpadler. Sæt padlen i ud for hoften. Brug overkropsrotation for at gøre taget effektivt. For at skåne kroppen er det bedre at tage flere små tag end enkle kraftige.